Det allervigtigste, det er at få et indtryk af, at iværksætteren ved, hvad ideen er. Det vil sige, at det er en forretningsplan. Det er også vigtigt, at vi får et godt indtryk af, om iværksætteren er en god leder. Fordi en ting er at have en idé, og det andet er, at man også skal have lederevnerne til at drive den virksomhed. Og så man har et realistisk billede af, om ideen er bæredygtig. Det er vigtigt, både for iværksætteren og for banken. For iværksætterne er det vigtigt, fordi de skal have sat sig ind i deres egen plan, de skal have sat sig ind i deres egen idé. Først når man kan det, så kan man formidle den til den, der sidder overfor, og det er banken. For banken er det vigtigt, at vi har et billede af, at iværksætteren har tænkt alt igennem. At der ikke er nogle huller, vi skal spørge for meget ind til. Der er 2 konsekvenser. Den første konsekvens, det er den her nu, det er ofte et nej. Fordi rådgiveren overfor sidder og tænker, her er en, der ikke ved, hvad de skal sælge. Den anden konsekvens er, at iværksætteren går tilbage, revurderer sin forretningsplan og går videre til den næste bank. Det er jo ofte det, vi oplever. At vi klæder iværksætteren på undervejs. Så det kan godt være, at man skal snakke med flere banker, men så kan man sige, at en god konsekvens er faktisk, at man får lidt mere fyldt på hver gang. Det optimale forhold, det er en god dialog. Det er, at vi taler sammen. Så snart, her tænker jeg på, når iværksætteren er blevet sat i gang. Så det er, at man har en dialog, man fortæller, hvad der sker i ens virksomhed, og vi fra bankens side spørger ind til virksomheden. Vi skal stadigvæk forstå virksomheden, hvor den flytter sig hen, og så derfra kan vi forstå tallene.